Udbrændt. Gemt i aske. Det trækker i mig. Indelukket. Jeg klamrer mig fast til hver en flygtig tanke. Pressende nærmer de sig og kommer helt tæt på. For tæt. De fortættes som skyerne, der glider væk i tusmørket. Mine tanker går i trance og rationaliserer min grådige intethed. Jeg kan ikke trække vejret. Det trykker i mit bryst. Mine lunger skriger efter luft. Sveden drypper. Daler ned som perler i jord. Klamt. Jeg føler mig fanget. Indespærret. Som et gidsel i mit eget hoved. Skæbnen sætter lighedstegn mellem de spejlvendte sider. Jeg gemmer mig for mig selv. Ordene flyver hen over mit hoved. Smilene går forbi mig. Det er kun mig, min verden, mit eventyr, mine fortællinger. En klaustrofobisk virkelighed. Rammer mig hårdt og brutalt. Og danner en evig sjæl af mislykke. Jeg brænder ud.